decideret irrationelt had til PostNord. Og jeg vil gerne understrege med det samme irrationelt, fordi det er stukket helt af for mig. Det er blevet alt for meget, men det er der. Jeg har et irrationelt had til PostNord. Og det skyldes ikke den hændelse. Det skyldes ikke, at de har sat en pakke op i min hoveddør i stedet for min cykelskur. Det kan ske for en værd. Det er ikke det. Det skyldes den næste hændelse. Fordi da jeg får hørt det der bord ind, det har ikke lidt skadet. Alt er godt. Jeg får det sat op på ungernes værelse. Alt er fint. Men der mangler nogle stole. Jeg har glemt at bestille nogle stole. Jeg tænker, at de skal kunne sidde ned og samle pudsespil og tegne og sådan noget. Jeg finder et par stole, der passer fint til. Der er ingen bøjler. De kan sidde stille og roligt. Alt er godt. For bestilt dem. Og så vil skæbnen, at jeg faktisk er hjemme en eftermiddag. Min kone er ude at sus. Jeg er alene hjemme med ungerne. Og de er på det her tidspunkt lige knap et år. De er ikke blevet et år endnu. Og jeg har fået børnene til at sove. De sover nu. Jamen, jeg der har eller har haft små børn, I ved, det er helt vanvittigt det her. Det er hellig tid, vi er ude i her. Jeg har fået tvillingerne lagt op i barnevognen, trillet ud midt på græsplænen. De står i skyggen af træ, stille og roligt. Alt er godt. Babyalarm ned hos dem. Babyalarm ind med mig. Lille luftgevær, hvis naboens børn skulle begynde at hoppe i trampolin. Intet må gå galt her. Og der sidder jeg, stille og roligt. Og så hører jeg den her lyd i babyalarm. Tænker, det er en lidt særpræget lyd. Futter jeg lige ned til bagdøren. Åbner op. Og så får jeg sådan en sidekig direkte op på barnevognen. Og der kan jeg så se, at der direkte oven på barnevognen. Jo. Lige oven på mine børn. Jo. Ligger to pakker fra PostNord. Stolene var kommet. Ja, det er sgu rigtigt. Og jeg bliver, jamen jeg forstår, hvad I tænker, jeg bliver da også nervøs. Tænker, den ene er økologisk, lidt dyr i drift, hvem er blevet ramt her, hvad gør vi her? Vi kan i hvert fald konstatere, der er kommet et PostNord-bud hjem til mig. Han har stået uden for mit hus, den der tablet, de bedudt, og stået og kigget der. Nå, Huxi Bak, Brøndshøj, den er god nok. Der er klistermærke, yes. Nå, hvor skal han have afleveret de pakker? Cykelskuret, all right, den klarer jeg. Så går han ind i min have, kigger sig lidt omkring, ser midt på græsplænen en dobbelt barnevogn i sort og gul med kalesjerne slået op og konstaterer, der er cykelskuret. Går så helt hen til den. Og der kan jeg jo konstatere, at der i barnevognen ligger to levende babyer. Men er nu tilsyneladende forvisset i sin sag, det er cykelskuret det her. Hvorefter han smider to stole direkte ned på mine børn. Den hændelse har gjort, at jeg i dag har et irrationelt had til PostNord. Og jeg vil gerne igen sige, at det er irrationelt. Det er blevet alt for meget. Det er stukket fuldstændig af for mig. Jeg kom til at skrive en sang til dem. Og det skulle jeg ikke have gjort. Det skulle jeg overhovedet ikke have gjort. Altså, og jeg burde heller ikke spille den for jer. Det gør jeg. Men, for det har sådan lidt, det føles på en eller anden måde som terapi for mig. Og ventilere det en lille smule, men det er ikke i orden, at jeg gør det. Så jeg vil gerne nu beklage, at I skal høre det her. Så spiller jeg den for jer. Og så bagefter vil jeg gerne beklage igen, for det er ikke, det kommer fra et dårligt sted, det her. Men det kommer. Jeg er en meget tålmodig mand. Rolig, nærmest skintet, er min normale tilstand. Men noget kan bringe mig ud af kontrol. Jeg får mig til at ty til vold. PostNord, min nemesis. Jeg ønsker jer udslæt og syfilis. I skulle brændes på bålet som en middelalderheks. Ja, og jeres forpulede modtagerflex. Skat og DSB tager jeg med stoisk ro. Og jeg ser gennem fingre med rejm og bo. Men noget kan sætte min psyke i brand. Jeg
kan få mig på vanvidets rand. Mit mareridt, for menneskerasen er i et tilbageskridt. I skulle have en giftig sprøjte på en dyrlægebriks. Ja, og jeres forpulede modtagerfleks. Jeg ved godt, det her er aldeles håndfærd. Enkelte svipser, det kan ske for en vær. Modtagerflex er en helt fin idé. Ligesom et syrebidé. Åh, så åbner snor. Jeg beder til Gud om at jeres direktør må stå i modtagen af et revolverskud. Jeg gid han blev voldtaget af en Tyrannosaurus Rex. Ham og jeres forpulede modtager flex. Undskyld. Jamen, jeg beklager. Jeg beklager oprigtigt, for det er ikke i orden, det der. Men jeg ved heller ikke, hvor de der følelser